Og i dag vil jeg fortælle lidt om, hvad det er, jeg laver her i min praksis. Jeg kan lige så godt afsløre med det samme. Det er kropsterapi, jeg laver. Men det vil jeg i hvert fald fortælle lidt mere om, hvad det er, hvem det er til, hvad man får ud af det. Og så vil jeg også fortælle lidt om, hvordan behandlingen foregår. Så kropsterapi, det fede ved det er, at vi i kroppen har en hel masse ressourcer, der kan hjælpe os med at klare alle de ting, vi er ude for. Men efterhånden som, at når vi oplever nogle følelser, som er svære at håndtere eller dele med, så gør vi det, vi lukker af over for kroppen, så vi ikke kan mærke de følelser. Og så ryger vi op i hovedet. Og rigtig mange af os, sikkert også dig, vi har det med at være rigtig meget heroppe i hovedet. Og det gør, at vi går glip af alle de kræfter, der er til stede nede i kroppen. Så kropsterapi går ud på at komme ned i kroppen, mærke den, lære at mærke de ting, der er. Så man gradvist udvider sit råderum og sit energiniveau. Og så man bliver bevidst om, hvilke mønstre man har. Så ja, jeg hedder som sagt Nadja. Jeg er næsten færdig som zoneterapeut, og næsten færdig som metasundhedspraktiker. Og så er jeg massør. Og min behandling har udviklet sig lidt hen over det sidste stykke tid, hvor jeg har uddannet mig. Men nu er det en behandling, hvor jeg kombinerer alt det bedste af, hvad jeg har. Så det vil jeg fortælle mere om senere, hvordan det helt konkret fungerer. Men først vil jeg fortælle lidt om, hvem der har gavn af kropsterapi. Og som sagt, alle os, der er rådet meget heroppe i hovedet, kan få noget godt ud af at komme ned i kroppen og mærke efter, hvad der sker der. Og altså, der er jo en masse symptomer på det her, men tankemylder, støj i hovedet er meget typisk. Bekymringer, tanker, der kører hele tiden. At man har svært ved at koncentrere sig eller fokusere, er også et symptom, man kan have. Overspringshandlinger er meget klassisk. I det hele taget, når vi har mange idéer, mange tanker, men svært ved sådan rent faktisk at føre dem ud i livet, svært ved rent faktisk at gøre de her ting, så er det, at vi godt kunne bruge at komme mere i kontakt med vores krop. Altså, vores krop er også vores handlekraft, og vores medskaber af virkeligheden, og det er gennem den, at tingene sker. Så du vil opleve, at når du er meget oppe i hovedet, så vil alting føles som en hård kamp, du skal slide for. Men hvis du kommer ned i kroppen og mærker den, så bliver ting meget sjovere, fordi at du har så meget energi, du har så meget at give af, og du har så meget magt over dit eget liv og over de ting, du gør. Så andre symptomer, som er tegn på, at det kan være, at du trænger til kropsterapi, det er selvfølgelig alle fysiske symptomer, kan man arbejde med, fordi at de også har en psykisk forbindelse. Og hvis du ikke helt forstår, hvad jeg mener, så har jeg lavet et online foredrag om, hvordan det hænger sammen, og hvorfor at jeg siger det, at alle fysiske symptomer har en psykisk forbindelse. Se det foredrag, og hvis du har noget kritik eller er skeptisk, så vil jeg rigtig gerne høre det. Men prøv lige at se noget, for der er faktisk en ret logisk forklaring på det. Ja. Og ellers har du også gavn af kropsterapi, hvis du mangler energi, er i underskud, går meget op og ned i bølger hele tiden, og hvis du har det med at tage rigtig meget ansvar på dig, og at det nogle gange kan være en stor byrde med alt det, du bærer rundt på, altså det kan være noget familie, du bærer rundt på, eller det kan være hele verden, eller det kan være alle de projekter, du kommer til at sætte i gang. Ja, så kan det hjælpe at komme ned i kroppen, mærke den, så bliver du bedre til at mærke dine grænser, du bliver bedre til at mærke dine egne behov, så du ikke kommer derud, hvor at du løber tør for brændstof, eller får pludselig udfald af følelsesmæssig karakter,
Men så du hviler i dig selv og har ro til at kunne gøre de ting, som du brænder for. Så ja, hvad får du ud af en kropsbehandling? Det kropsbehandling først og fremmest giver dig, det er, at den giver dig bedre kontakt med din krop. Og hvad finder man, når man har bedre kontakt med sin krop? Når man lærer at mærke kroppen, så kan man også mærke sine behov, som jeg sagde før. Man kan mærke sine grænser. Man kan mærke, hvornår nok er nok. Og man kan også mærke, hvad ens inderste drømme er, hvad man egentlig har lyst til. Og det er meget vigtigt at kunne mærke det, fordi når vi ved, hvad vi har lyst til, så ved vi også, hvor vi skal satse vores energi. Fordi hvis vi bliver ved med at gøre alt det, vi ikke har lyst til, så brænder vi hurtigt ud. Så en kropsbehandling, der arbejder man med de mønstre, der er i kroppen, så man bliver meget bevidst om, hvilke mønstre man har. Og man forstår de sammenhæng, der er. Man forstår, hvilke ting, der stadig sidder i kroppen, som man ikke har fået forløst. Og det er der, hvor at jeg går ind og arbejder som terapeut. Så går jeg lige ind på de ting, hvor der stadig sidder noget smerte, og så arbejder vi med det. For det er her, at der er muligheder. Det er her, der er fuldt med potentiale til at frigøre nogle af de kræfter, der ligger i kroppen. Ja, så du bliver mere bevidst. Og også en ekstra effekt ved kropsterapi, synes jeg, det er, at man har det virkelig godt efter en behandling. Altså, man kommer tilbage til sin krop, og man er glad, når man forlader en kropsbehandling. Der kan godt ske det, hvis man, nu ved jeg ikke, med min egen erfaring med psykologisk terapi, som jeg har været i, som jeg har haft stor glæde af, det er ikke det, men der var jeg rigtig meget oppe i hovedet, da jeg gik til psykolog. Og det gjorde jeg bare sad og analyserede med på, hvad hun havde at fortælle mig. Det gjorde, at jeg ligesom hang fast i de følelser, fordi jeg ikke rigtig tillod mig selv at mærke dem. Og når vi hænger fast i følelserne, så er det, at de præger vores tanker, eller vi får lyst til noget, der hurtigt kan dulme smerten, om det så er kage, eller alle de ting, som folk nu har gang i, kaffe, smøg og det hele. Ja, så jeg lukkede af, og jeg fik det dårligt, og derfor fandt jeg så ud af, at kropsterapi var virkelig godt for mig, fordi at jeg behøvede ikke at sætte ord på alting, jeg behøvede ikke at analysere alting, jeg behøvede heller ikke i lige så høj grad at forstå alting, fordi jeg blev i stand til at mærke tingene i stedet for. Og på samme måde blev jeg også i bedre stand til at mærke, hvad der var rigtigt for mig, og hvad der ikke var rigtigt for mig. Ja, jeg vil gå videre til, hvordan en behandling foregår. Det er der mange, der spørger mig om, fordi at det kan være sådan et lidt abstrakt begreb, det her kropsterapi. Det foregår sådan, at du booker en tid hos mig og kommer, og så starter vi med at tage en snak om, hvad det er, du gerne vil arbejde med. Og her er det meget godt at sætte en intention, og vi behøver ikke at nå den intention, hvis vi finder noget dybere, eller noget der viser sig at være vigtigere, men det er meget godt at starte med at have sådan et mål, så vi bagefter kan se på, hvordan vi nåede det mål, eller hvilke nye tanker der er kommet. Så vi starter med at tage en helt stille og rolig snak om, hvorfor du er her, hvorfor at du har kontaktet mig, og hvad du godt kunne tænke dig at få ud af behandlingen. Og det giver mig bedre viden omkring, hvor det er, jeg skal sætte ind. Og så gør jeg det, at jeg fortæller lidt om, altså hvis du kommer med et fysisk eller et psykisk symptom, så fortæller jeg om, hvordan det hænger sammen med kroppen, og hvilke følelser det symptom hænger sammen med. Og på den måde kan du få mere bevidsthed på de ting. Så forlader jeg lige lokalet, mens du tager tøjet af og ligger der på min briks. Og så går vi i gang med at arbejde med fødderne først. Det gør jeg, fordi at fødderne er vores fundament.
Så det er rigtig vigtigt at arbejde med, og det giver os også en god jordforbindelse at arbejde med fødderne. Og så slader fødderne rigtig meget om, hvilke ubalancer der er længere op i kroppen. Faktisk fantastisk, hvor meget man kan læse ud fra en fod. Så der starter vi, og der snakker vi om, hvad jeg oplever, og om det giver mening for dig. Og det er også en øvelse for dig i at mærke de forskellige fornemmelser, der er i foden. Så hvis du ikke er særlig vant til at mærke din krop, så kan det godt være, at du kun har en skala, der går fra ikke at kunne mærke noget til, hvor gør det pisseondt. Men efterhånden, som du vender dig til behandlingen og bliver skarpere på at mærke efter, så kan du mærke alle de forskellige nuancer, der kan være, alle de forskellige følelser og fornemmelser, der ligger bare i foden. Og altså under fødderne har vi fokus på at få løsnet fodknoglerne, så aktiverer udrensningsorganerne, for det er meget vigtigt, at vi sætter systemet i gang med at rense ud. Og så arbejder vi på de organer, der er relevante i forhold til det, du kommer med, og du gerne vil. Når jeg har arbejdet på fødderne, så fortsætter jeg op af kroppen. Og der bruger jeg en kombination af, at jeg arbejder med spændinger, og jeg arbejder med de punkter, der sidder langs kroppen, som har forskellige betydninger, forskellige sammenhæng. Så arbejder vi med vejrtrækningen, det er også meget vigtigt. Og arbejder med at bruge vejrtrækningen til at komme ud til de steder, der er relevante. Og ja, når vi har gjort det, så får du lov at ligge og hvile 10 minutter. Og det er vigtigt for mig, at der er den tid, hvor der er den ro, så du kan mærke, hvad der sker i din krop. Så du ikke bare skal springe op ad briksen og op på cyklen og tjohej ud og nå alt det, du skal nå. Men så du lige har et pusterum til at mærke efter for dig selv. Og så, det gør ikke noget, hvis du falder i søvn. Det kan man godt have lyst til efter sådan en behandling, fordi kroppen kommer helt ned i den fase, hvor helingsprocesserne foregår allermest effektivt. Og hvis man har mange helingsprocesser, der lige er blevet aktiveret og skal i gang, så kan det føles som træthed. Man kan blive meget døsig og sådan tung i kroppen, men alligevel på en let måde, fordi man har fået frigjort alt det her energi. Så kommer jeg ind og vækker dig, hvis det er nødvendigt. Og så tager vi ellers en snak om, hvad du mærker. Hvad du synes effekten var af behandlingen. Om der er nogen forandring. Hvad der har gjort særlig indtryk på dig undervejs. Og så slutter jeg af med at give dig nogle værktøjer, du kan bruge selv til at arbejde videre på egen hånd. Det kan måske være nogle punkter, eller det kan være nogle psykologiske udfordringer, eller det kan være et eller andet, som passer til dig, og som du har lyst til at gøre. Sådan så du kan arbejde med det her selv derhjemme, og skabe daglig bevidsthed med et lille ritual eller to. Så ja, det var en behandling. Og jeg går meget op i vidensdeling undervejs. Jeg synes, det er virkelig vigtigt at blive bevidst om de ting, der foregår, fordi at det gør, at man kan arbejde meget mere fokuseret med det. Så for mig er det optimalt, at man både har den psykiske bevidsthed og den fysiske bevidsthed. Altså opmærksomheden, der gør, at man kan mærke, hvornår at man for eksempel spænder op i sin krop i løbet af hverdagen. Så er det et tegn på, nu skal jeg måske gøre på en anden måde, eller nu skal jeg måske lige trække vejret en gang. Fordi kroppen er vores allerstærkeste rådgiver. Kroppen fortæller os hele tiden, hvad vi gør, hvordan det påvirker os, det vi gør. Og hvis vi lytter til den, så kan vi træffe meget stærkere beslutninger, og vi kan bedre nå vores mål. Vi kan bedre
gøre de ting, vi vil, og have leve et meningsfuldt liv. Så ja, det var det, jeg havde lyst til at fortælle om. Jeg håber, du har lyst til at komme og prøve en behandling. Hvis du er skeptisk over for det her, hvilket jeg selv har været længe, så synes jeg, du skal prøve alligevel. Fordi at hvis man er meget deroppe i hovedet, så er der mange, der slet ikke kan være bange for, om de overhovedet kan mærke behandling, kan være bange for, om de overhovedet kan mærke, om behandling virker eller ikke virker. Og der vil jeg sige, at det er helt okay at være skeptisk. Det er helt okay ikke at tage alting for gode varer. Det er helt okay at stille spørgsmålstegn med mine betragtninger. Målet med behandling er, at det giver mening for dig. Og målet med behandling er at gøre dig i stand til at mærke, hvad der er rigtigt for dig. Så ja, tak herfra. Og have det rigtig godt. Du kan læse mere ind på min hjemmeside nadjasarling.dk og melde dig til nyhedsbrevet, så får du også det her spændende online foredrag om, hvordan krop og sind hænger sammen. Og måske laver jeg også nogle flere foredrag undervejs. Så ja, tak fordi du så med. Og ja, pas godt på dig selv. Hej.